En kanel! Hvorfor er du så? Jeg begynder at føle sig! Fuck dig! Ej, hvor er du langt frem! Jeg skal kanel! Jeg skal kanel! Du minder mig om jul, Anders! Anders, du minder en kæreste engang med! Er der mere? Du er forsøgt, Anders! Er der mere? Hvor ellers er vi her i bad? Okay, så er det godt, du skal have mad. Morten! Anders! Åh, med mig! Det er mit bedste, der! Hej! Morten, med mig!